Hej og velkommen til Hardcore Gaming. Ja, pas på, der manageren er der, manageren. Vi kan ikke bruge ham til en skyd. Nej, egentlig ikke. Men vi spiller Payday igen. Og vi spiller det på Death Wish. Så vi kan se det oppe i hjørnet. Det sværeste måde at spille. Der skulle meget gerne være en vagt deromme. Heromme. Der var en vagt der lige før. Ja, men det... Nej, det er ikke specielt med. Jeg kom til at tænke på det der pro-job, vi havde. Hvor vi failede. Ja. Ikke fortæl det. Det er til for sent. Jeg går lige om og ser. Seriøst? Vi har ikke en MC, og jeg skal picklock den her dør. Oh my god. Hey, jeg har MC. Security room er det gode sted. Det er lige meget, hvor det er. MC, virk nu. Virk. Jeg glemte, at jeg havde MC. Ikke begynde at blinke nu. Så har jeg tabt. Kom nu. Yes! Det lortedøren der er åben. I lobbyen. Det lortedøren der er åben. Det er lige meget, vi kan skyde gennem glasset. Stadig. Jeg tager masker på. Nej, vagt, fuck af. Jeg tager masker Landing key, camera room. Ja. Christian, kom du an, så for sikkerheds skyld, hvis der kommer noget frem hos mig. Godt. Vagt. Der er en vagt udenfor. Slå mig ihjel. Nej. Der er 2 vagter udenfor. Eller lige udenfor det her rum. Jeg er bange for, at de opdager. Har du bodybag på dig? Nej, jeg har ikke mere. Der er en vagt. Det er drill. Jeg går efter tasken. Kan du godt placere en bodybag case her? Jamen, jeg skal lige overveje, uden at blive opdaget, fordi jeg tror, jeg skulle mene, man kan åbne den her skraldespand, der er herovre. Ej, vi kan sgu ikke åbne den. Jeg har fundet en package. Jeg smutter bare skraldespand derovre. Kan jeg en bodybag case? Åh nej. Hvem opdaget? Christian, se ham! Answer, Christian. Der er ingen her, Christian. Har du brug for bodybag case? Kan du bodybag ham her? Ja, jeg tager 2 bodybags. Jeg vil gerne have en bodybag over her. Jeg tror vi faktisk, har slået alle vagter ihjel. Oh my god, jeg har kun én bodybag. Du tog alle. Jeg tog 2. Lol, der er kun 3 i den der. Ja. Yeah. Lol, der er keycard. Nu har vi 2 keycards. Yeah. Her er 1. Du ved. Godt, jeg tager den her dør som sædvanligt, og så tager du den anden. Jeg skyder bare igennem glasset derovre. Nej, det er en dum idé. Okay, jeg går lidt det andet sted. Ja. Jeg er klar her. Jeg placerer drill lige der, som den er klar. Hvorfor gør vi det ikke bare til at starte med? Ikke starte den med ikke? Det samme. Fordi så er der chance for, at de hører det. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg slog dem her ihjel. Jeg slog bare nogen ihjel lige med samme. Fordi der er nogen, vi ikke har en chance for. Kan jeg passe på alarmknappen? Ja. Ned! Down. Der er en der. Hey! Jeg er nødt til at skyde ham. Jeg ser lige, om der er flere. Placer drill, Christian. Der er ikke flere derovre. Godt. Jeg var nok placeret drill. Wow! 5 minutter, og vi er næsten... Og vi har lige taget banken. Is. Jeg tror, det var den easyste deathwish, vi har prøvet. Så nu har vi sgu også lidt mindre om det. Hey, udenfor. Jeg tager ham.
Jeg kan godt. Til jer derude, så vil jeg godt lige stille jer et spørgsmål, vi kommer til at køre nu. Så skal vi så ikke lave et spørgsmål for hver gang, vi streamer jer på. Okay. Dagens spørgsmål, det er, kan I lide mit skin? Ja. Altså, kan I lide min skin? En mere, Jeg tager den. Hvis I kan lide min skin, så skriv lige ned i kommentarer. Det kunne faktisk være interessant at vide. Fordi at jeg har også købt det nyt skin. Så jeg håber, jeg har råd til den pistol, jeg har købt skin tilbage efter. Ja. Mærkeligt, jeg købte keycard, og så stadig keycard i banen. Altså, det er dumt. Ja. 2 keycards. Men stadig, det her er Bodis foretræk. Nå. Hvorfor kan? Det kan. Oh my god, så går det ikke engang i stykker. Alkoholik. Hvis du dum? Seriøst? Hvad? Bare fordi jeg glasset smadrer lidt, før jeg skulle. Jeg placerer bare på 360 no scope. Altså, hver video er svært at lave 360 i Counter-Strike. Men her er det faktisk ikke så svært. Du skal bare lige hoppe ned på taget, og så holde jeg rundt, og BAM! Hvis mig 360 no-scope løb. Det er nemt at lave 360 no-scope med en pistol. Man behøver ikke at sigte, altså, i CSGO det er så dumt. Man kan ikke sigte med nogen våben. Ja. Så det er easy at lave no-scope. Jo, man kan da godt sigte med nogen af dem. Det er kun AVP, Scout, SG, AUG, det er det eneste. Og autosniper. Det er det eneste, man kan sigte med. Oh my god. Jeg har restartet den en gang, det skal allerede. Oh my god. Skal vi ikke sige, at vi har et spørgsmål hver? Bare lige sådan. Undskyld til YouTube, vi planlægger lidt hen ad vejen. Vi er lidt uformelle YouTuber, så ja. Så jeg du stiller bare lige dit dagens spørgsmål. Oh my god. Hvad er det? Tag du det bare. Jeg ved ikke noget. Ved du ikke noget? Nej. Og hvis jeg har lyst til at spille med os en dag, så kan jeg bare skrive jeres navn ved kommentaren. Ja. Hvis jeg nok får lyst. Du kan bare skrive jeres navn, så skal vi nok sørge for at adde dig. Ja. Og så hvis du har Skype, så kan du Skype. Ja. Skrive det navn. Men jeg skal være privat, fordi så folk ikke kan se det. Ja. Hvad har jeg gjort? Jeg ved, hvis to skal I snakke om noget efter den her video. Okay. Det er bare noget med YouTubing og hvordan man skal privat til os og sådan noget. Har du egentlig Instagram? Nej. Men du har Facebook? Ja. Så prøver jeg for Instagram. Fordi at jeg tænkte på var, at så kunne vi lave sådan noget, hvor man skriver privat til os, og så kunne vi livestream på den ene, og så på din Facebook, så kan du skrive, hvornår vi laver en ny video, og sådan. Hvad den næste video kommer til at handle om. Du ved godt, man kan kigge ind i sit sniperscope, hvis man snor hånden og rundt, ikke? Lol. Oh my god, hvor mange... Jeg har restartet den 2 gange, og det har 3. gang. Lort, det er ligesom at være en robot, det her. Piece of shit, real. First day of Christmas, baby, get to me. I broke that piece of shit, real. Og det passer.
Var det Det er et lortedrill, vi har. Ja. Men det var så ikke first day of Christmas. Second day of Christmas. Det er stadig ikke Christmas. Oh my god, det disconnected. Disconnected, ja. Oh my god, vi har nogle tekniske problemer. Ja. Jeg disconnected altså ikke. First day of Christmas. Hvad? Jeg disconnected ikke, mand. Hit payday stock. Invite igen. Det var sådan midt videoen. Invite. La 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 la. Hvor mange minutter tager det til den drill er færdig? Nå, men 20 sekunder. Har du fundet på et spørgsmål, du godt vil stille i YouTube? Jeg har sagt, du skal. Nej, men jeg vil bare se, om du fik på det. Okay. Det andet spørgsmål er, hvad synes I, vi skal streame næste gang? Okay. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har lyst til at streame. Altså, hvad er det? Hvad er det, jeg har lyst til at streame? Ja. Minecraft? Ja. Det er sådan en... jeg kunne være stok om der i den her. Easy money. Ja, easy money. Lol, der er kun gået 12 minutter. Og vi har ikke mere bags. Har vi ikke? Og vi har ikke flere body bags, seriøst? Nej, altså vi har ikke flere money bags. End det her? Nej. Jeg tror ikke, at folk gider se os lockpick. Nej. Så ligger der en op på taget. Jeg vil... Men du seriøst ikke flere? Hvor mange bags har vi? 4? Kun 4? Du må misse et eller andet. Jeg tænker, vi godt lige kan nå 3. Det var der også en anden YouTuber, der gjorde. Hvis vi havde en sav, ville det være meget mere interessant. Ja, jeg prøver at få saven igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg... Picklocker du den der, jeg kigger på lige nu? Nej, jeg picklocker den øverst i F. Godt. Fordi jeg picklocker den lige nu, når jeg ikke... Nå, okay, det var så lidt lort, der var i. Hvad var der inde? Jeg tager den der F2. Hvilken tager du? Jeg er i gang med F3. Nej, E3. Okay, jeg tænkte lige F2, eller hvad? Jeg picklocker lige E1. Så tror jeg sgu lige færdig. Ja. Nå. Okay. Spørgsmålet lød sådan her. Jeg synes, vi skal spille næste gang. Og har I nogle anbefalinger til spil? Jeg nu så ikke har dem. En bog? Fuck. Mit liv. Ja, jeg fik penge! Bare et money bag. Nå, så hvad synes I, vi skal spille næste gang? Og hvis vi ikke har det, så vil vi kigge på spillet. Men det er ikke sikkert, at vi vil købe det. Det er an på, hvor dyrt det er. Altså, okay, skal jeg fortælle, hvilken spil vi har? Ikke lige nu. Vi kan jo streame det senere. Bare video. Vi gør kun online-spil. Hvis I skriver Rust eller sådan noget under kommentaren, så er det sammen. Det er ikke alene. Så ja, det I skriver her skal være et online-spil. Ja, men det problem vi har der, det er at ja. Det er
Min computer, den lagger for meget til Rust, så det har vi et lille problem. Rust, det er så dårligt nogle gange. Fordi det lagger så meget hos mange folk. Ja, jeg er bare lige ved sammen til en computer. Så. Skal vi bare tage en jewelry store som den sidste? Nej, jeg tænker, vi skal runde af her. Så jeg vil sige tak, fordi I så med YouTube. Eller jeg, der sidder derude og kigger på skærmen. Så ja. Du har ikke den der pack, vel? Ja, det tror jeg. Så jeg siger mange tak, fordi I så med. Og håber, I nød denne episode. Ses! Ses!